Nå venner, ny dag, ny elite-vlog. Og i dag, der er det sgu spændende. Det er Pal Aarhus Elite mod Rag Club Elite. Og det bliver spændende, fordi Rag Club de har vundet deres kampe indtil videre 6-0, 6-0, 6-0. Den blev tough, og især fordi, at det var meningen, at vi skulle have Louis Chacon med, som er en af vores spillere. Men der var et eller andet familiært, der desværre kom i vejen. Og det er også ærgerligt, fordi han var heller ikke med på Pakhus, fordi der var han skadet. Så ja, vi har Ruben med, vi har Letlius, vi har Marius, Skram, Arne. Jeg tror ikke Karl er med, jeg ved faktisk ikke om Karl er med. Kier, han er på Island. Og Rag Club, der ved jeg faktisk ikke, hvem der er med. Sepper, han er i hvert fald i Kazakhstan og spiller FIB. Måske de har Vindal med, måske de har Albe med. De har helt sikkert Myggen med, Movie Game. Så har de, måske de har Lokland med, og allerede der er det jo pisse stærkt hold. Så lad os se. Nu tager vi hen til drengene og ser, om de er ved at være klar. De starter her klokken 1, klokken 12.23, så næste stop, Pal Aarhus Luna Arena. Nå, så er vi sgu landet, og der er rimelig godt fyldt her på P-pladsen. De har gang grillen, det kan jeg luft. Og ja, der skal vi hilse på sportschefen og den grillmaster, Mathias Christensen. Goddag. Hej. Ja. Så kunne du være her. Okay, halv time før kampstart. Det er fint, det er vel fair nok. Er det ikke fair nok? Direktørtid. Hey. Er det ikke okay? Skal vi ikke gøre det for? Du skal ikke tro, at han på dig. Altså, de er lige pludselig væk, måske. Så er ikke noget på kamera. Sig noget. Sig noget. Godmorgen. Skal du spille? Nej. Nå. Måske på et andet tidspunkt. Du har bare lidt trøjen på. Jeg støtter op om holdet. Det er godt. Tak til jer. Det ser så sangen. Det ser godt ud, Tisen. Video. Ja. Du ser også godt ud, sangen. Tak, mand. Og du er blevet grillmester i dag. Grillmester og sportschef. Nu når Jakob Sejer, han tjusker med det. Ja, det er kæmpe tjusk. Forskellige steder. Jamen, det er en turnering, altså, til er det ikke? Jo, i Hedensted. Det er fandme tjusk. Ja, det er det. Og vi har set til ham for 2 uger siden. Hvad skylder han? Det er godt nok, ja, den er meget dyr. Ja. Men du ser Jeg tænker, at det koster et eller andet nede i byen i hvert fald. Ja, det gør det. Goddag og velkommen til. Goddag. Det er klasse, det her. Nå, jeg går ind og siger hej, drenge. Gør det. Hvem har Rag Club med i dag? De har Møller, Lokland, Bors, Galskov, Sofus, Mads. Det er det. Nå, ingen svensker? Ingen Gratis, mand. svensker. Sepper heller ikke. Gratis. Altså, lille Bob. I det forkerte tøj. Hvad laver du, mand? Jeg vil ind og træne. Nå, okay, du har været inde og træne. Lige sådan. Ja. Vil I have line-up? Bane 1, Lokland og Mark mod Lille og Ruben. Bane 2, Laudrup og Galskov mod Marius og Skram. Ja, tak. Og Sofus og Bors mod Arnsborg og Carlsen. Mod Sofus og Bors. Den har vi. Ja. Vi kommer op sammen. Indspil grimt, ikke? Jeg gider ikke stå og flugte ham ned i gulvbrættet. Jeg tror, det går meget godt varme op med dem. Så bare med dem. Hvis Bors han først ser, at der er alligevel en på banen, og har en lidt større smash end ham, så kan det godt være, at han bliver træt af det. Er det dig? Okay, nice. Hvad? Er det dig? Har han større smash? Ja. Det tænker jeg da. Er det ikke det? Ja, det Så bliver der grin nu, synes jeg. Det står jeg ikke op for dig. Nej, undskyld, jeg skal bare lige høre. Du filmer det heller ikke, vel? Nej. Jeg tænker også, at du, Arne, lader være med at slå smash i opvarmningen, fordi vi ikke kender din store hammer. Jamen det er bare, jeg har... Altså, jeg kan nærmest bare ikke røre bolden nu, den bliver ud af banen. Det er svært for mig at slappe af. Nej. Ikke? Det kan godt være, at jeg starter op med bare at spille med venstre arm, bare lige for ikke at vise det, hvor farligt jeg er. Ja, jeg tror, det ligner det samme. Bare bevidst flugte alle bolde i nettet. Brød, kan du ikke gå og begynde at tale om et eller andet til dem? Det er de her åndssvage sponsorer, du har. Jeg kunne faktisk godt tænke mig bare på bolden over i dag. Det er simpelthen... Det er mit mål. Det er lavt sat. Når Skram skal varme op med Galskov, så sætter han boldmaskinen ind. Så med telefonen. Hvad skal du have? Så kommer Rød med en eller anden udulig anekdote, så hele banen ligger og sover, som den plejer. Ikke komme videre, Rød. Hvad er du blevet udsat for? Ej, det er voldsomt. Det er voldsomt. Det er godt, det her.
Jeg går ind og møder jeres modstander. Jeg siger... det lyder fornuftigt. Så du ikke lige få lidt god information ud af det. Jo, hvad skal jeg vide? Hvor vi skal spille med hende? Okay, ja, jeg spørger dem lige. Er I klar, mænd? 100%. Det er godt. Men må I spille mod? Galskov og Laudrup. Nej, den har I. Den har I. se. Og du skal spille mod Lokland og Mark Møller. Ja, gratis, ikke? Nej, det er den ikke. Kom nu, lille. Det er den ikke. Kom nu. Vi tror på den. Ja, det er godt. Hvad siger du, det er det ikke? Hvad er det? Til en der som du vil holde. Oj! Hey! Hello, my friend. You ready? Ja, så godt. Yeah. How about this guy? Goddag, mand. Hvad siger du? Heldig måde. Er det godt? Ja. Godt. Hallo. Hallo. Goddag, mand. Goddag. Velkommen til. Er du glad for pladsen derude? Hvad for noget? Er du glad for din plads derude? Selvfølgelig. Ja. Jeg er så sur over, hvis der er nogen, der tager den, når jeg kommer. Det er godt at køre Cobra, ikke? Jo. Ja. Er det ordentligt? Der er fart i stikker, det kan jeg godt love dig for. Efter du skulle ud og løbe i dag, du skal. Jeg skal se den, når du kommer ind. Jeg mener, det er voldsomt. Ja, jeg er ikke glad. Goddag, mand. Ikke nogen billeder med mig uden kasket. Nej, jeg skulle lige se, hvor er det henne. Hvor fanden er den? Det kommer. Okay. Og legenderne. Hey. Goddag, mand. Goddag, mand. Så du kan fødselsdag den anden dag. Ja, tak. En god dag. Stille og roligt. Ja. Hvad har du at sætte op her? Jamen, vi dækker jo alle 3 baner. Vi glæder os til det. Det bliver fedt. Det bliver afgørende kamp, jo. Hvordan holder jeg score på de andre baner? Oliver. Ja. Til 2 baner? 3. Altså, vi flyver rundt på banen, men vi har update på alle 3 baner med score. Okay, stærkt. Så det tænker vi bliver fedt. Og hvad kan du gøre herfra? Bare lige for at vise folk det. Ja, så styrer vi de forskellige kameravinkler og overlays, der scanner grafik og så videre. Ja. Så det er... Så der har du CC, du har... CC og ink og bænkene med lyd på og ja, lidt af hvert. Ja. Jeg tænker, at det bliver fedt. Fedt. Det, jeg ved folk, vi håber på det. Håber vi. Ja, det gør det. Cool, mand. Big man. Okay. Skal vi slå det eller hvad? Det er en god idé. Goddag, mand. Hvad siger du? Er det bare? Ja, det bliver en fed kamp. Det bliver sjovt. Du spiller første dubbel, ikke? Ja, jeg spiller først sammen med Mark. Ja. Og jeg regner med, at det er mod Lillør og hans spanske marker, så det skal blive en fest. Ja. Det er godt. Jeg glæder mig til highlights. Hvad? Jeg glæder mig til highlights. Ja, det kommer ikke fra min side. Nå, vi vil være klar. De har heldigvis ikke svenskere med, men de har en god, bred trup. Så ja, lad os se på det. Første kamp er det Lilleør og Ruben mod Mark og Lokland. Mark Myggen. Ja, lad os lige få det til at fange og sidde fast. Anden der Skram og Marius mod Laudrup og Galskov. Og så har vi Sofus og Bors imod Karl Arne. Og jeg tror, de får sig chok over deres power. Og måske Karls power. Så ja, nu er det tid til kampstart, og lad os se, hvordan drengen klarer sig. Og som alle jo ved, så ingen fest uden minus, så lige lidt der. Vi kan sgu også få nogle røde her. Der. Lidt gels, det er for optimum nutrition. Lidt pre-workout der, og så er vi klar til lige at hoppe ind til elite-drengen med sådan et her fad. Wow! Hvad siger I så? Ja, mange tak. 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 Hvad er det der? Det er gel. Ah, det tror jeg. Der er også pre-workout. Pre-workout. Ja, de var sådan en ordentlig shot der. Lad os paddle. Bare her, eller hvad? Ja, tak. Ja. Forvejen. Vi prøver også lige at være nogle gode værter og giver lige nogle modstandere nogle minus. Det er sådan en bilpakke, du går ind med. Kan du så ikke komme med sådan en skilt også? Jo. Vi bliver sgu nødt til at tage for mit skab af igen. Du har det hårdt. Ja. Olli tager jo altid fra mit skab. Det er virkelig også et skab. Det er derfor, jeg har sådan et her. Det kan jeg ikke finde ud af, men der står fuck af. Ja. Lidt der. Holder jeg overhovedet lige? Lidt der. Sådan der. Sådan der, ikke? Lige lidt godter.
til holdene. Prøv at se, nu kan jeg kan ikke passe mit job nu, det går helt galt. Det er lidt længere lige. Tak. Bare så løs. Tak. Kongen drikker det. Den er god. Wow. Og længere lige. Det er meget gerne. Tusind tak. Ja, hvad det er. Tak. Boys. Tusind tak. Tak. Bare så løs. Der er masser. Tak. Lav. Nå, gutterne. Tak. Skal han kolde heat også? Ja, tak. Bare så løs. Tak. Tak, tak. Nå, jeg kan fornemme på det hele, det ved jeg ikke, det antager jeg, at jeg har snakket lidt for meget, så skal vi bare skifte til den del, hvor vi smider nogle rigtig, rigtig fede paddelklip ind. Det er jo det, I kommer for, ikke? Og så, ja, så lige sådan noget fed musik, der lige begynder sådan at bygge op her, lige sådan i baggrunden, ikke? I kan mærke det. Lige de her sorte ting, der lige kommer ned, gør det lidt mere cinematisk, og lidt til rigtig, rigtig fed ler. Han er vant til kameraet. Hvad bliver den? 6-3 første, vi server igen. Yes. Jeg skal lige høre status af. Jamen status er, at vi har spillet 2 ud af 3 kampe færdige i første runde, Sankil. Ja. Og vi er nede 2-0 ikke, men det ser ud som om, at Lille Basten og vores egen lille spanske logofører, han er i gang med at grave den hjem her til 2-1, ikke? Ja. Så det ser fornuftigt ud. Og hvad sker der så, hvis vi nu vinder den her og 2 mere? Jamen så skal vi matche sejre. Ja. Ja. Og hvis vi vinder den, hvordan ser det ud i forhold til Final Four? Jamen, og det er jo sådan, det er jo der rigtig mange meninger om. Ja, det seneste jeg har hørt, det er, at så er vi faktisk kvalificeret til Final Four. Nå. Ja. Men jeg ved ikke, om det er rigtigt. Jeg aner nada. Du spiller bare? Jeg prøver bare at spille. Okay. Jeg prøver på bold. Og det er vi problemer nok med i forvejen. Så kom nu videre, Røde. Ja. Han står og filmer content. Nej, jeg skal ikke kigge sådan en video. Det er rigtig spændende. Fungerer det ikke? Fungerer det ikke? Hvorfor virker det ikke? De skrækkelige videoer der, det ligger op på. Ganske ikke, de er fuldstændig skrækkelige. Det skulle da gå. Ham der Kicksmaster, han kan godt lide det. Kan jeg ikke bare gå ind og lave en fakta, når den er ude? Jeg tror faktisk, det skal være mit, når jeg laver noget godt. Det skal være mit sejrs. Bare lad som om der er kamera, bare kigge ind i. Jeg forstår ikke, hvor det der smag. Okay, så måske Final Four. Skal jeg lige spørge ind, der er lidt mere kyndig? Jeg tænker generelt set er en god idé. Jeg tror, du tager fejl. Jeg tror også, vi skal vinde næste 2, men... Ja, men vi ser til det, Sankil, en kamp ad gangen, ikke? Røde, han skulle lave noget med Play Tomic her lige om lidt, ikke? Kom videre. Så kan jeg ikke engang lide ned, for jeg har det ikke på. Du kan også få en boldmaskine, og du kan også få nogle bats, hvis det er Det er røde uhyre for os. Satan, man er farligt. Lege model. Ja.
Og det er mig. Jeg tror, det var meget, skulle filme det. Nej, han er model. Ja, han er. Prøv at se. Wow. Pretty Boy fra Vejle. Ja. Det er nok slået til paddelspiller. Ja, det er det. Det er derfor, han er hentet ind. Det er derfor, han er hentet ind. Øj, kom. Så. Ja! Hvad er status? Vi break up. Ja. I tredje sæt. Så det ser rigtig godt ud. Okay. De er godt kørende den. Og hvad skal der til, for at vi ryger i Final Four? Hvis vi vinder den her, så skal Palstar vinde over... Nej, boksen skal vinde over Palstar. Ja. Ellers alternativt skal vi vinde over Skagen. Det er de 2 muligheder, der er. Hvis vi vinder i dag, så har vi mulighed for, at andre kan afgøre det for os. Og hvis vi taber i dag, så skal vi selv ud og gøre det mod Skagen. Holder liv i den lille Bassi! Holder liv i det! Down, to the net. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Skal jeg lave cake smash? Det gode er, at jeg er god, når det gælder. Det er rigtigt. Jeg er god, når det gælder. Det er rigtigt. Jeg skal bare sige det. Kræft, de sidder godt. Skal jeg godt rulle i dag? Du kan rulle på den. Jeg har ikke lavet andet arbejde med det. En af dem, der ikke sidder godt helt varmt. Det er det, jeg skal. Vi snakker anden runde, hvad gutter? Jeg kunne bare tænke, at jeg lige løber Marius på centerkort. Er der nogen, der har en indvending i forhold til 1 og 2? Hvem der er hvad? Så tænker jeg, at vi har Ruben og Lasse på D1, og så Stoffersen og mig på D2. Er det i orden, eller? Er det i orden, eller? Hvad siger du, Arne? Er det i orden, eller? Ja, det ligger i orden. Der er ikke nogen, der kigger, folk faktisk tror på det. Folk tror, Karl han kigger rundt. Vi kender dig, Sisen. Du kan godt finde på det. Karl han kigger. Du har gjort vildere ting i din karriere. Jeg er da ikke uenig. Jeg synes, det er voldsomt, ikke? Ja. Det kan du bare sørge for. Prøv at ringe til Olen og sige, du har sat ham i stedet for selv. Men det ikke bare det, vi gør det? Jo. Men spiller tredje runde. Karl og Stoffer. Jeg håber, Sangil han får matchbolden. Tænker du har fået en del af Karls svar? Der kommer helt mange. Jeg tænker sikkert, du har haft dem, der fanger dem. Men vi er om det. Den der så er en enkelt dum i en ny og næ. Okay. Så skal man være heldig, hvis man fanger på kamera. Men altså, jeg tænker, du har nogle stykker af Karl, så vi er ikke enige. Jo. Der er en del. Og hvis du har filmet kampen, så kan vi da se, hvor godt Arne han spiller. Til gengæld har du fundet en vinder fra Karl. Nej, det har jeg ikke. Det er svært. Det er svært. Den er sjældent. Så er vi enige. Ja. Hold kæft nu, Karl. Ja, det er en god holdkammerat over. Og ind med masser af fokus her på anden. Ja, tak. Så tro på os selv, ikke? Det, der sker, det er, Red Club fører 2-1. Der var en spændende kamp her, der tog over 2 timer mellem Lilleøre og Ruben mod Myggen, Mark Movie Game og Lokland, hvor vi heldigvis vandt den. Så lige nu står 2-1 til dem. Hvis vi vinder 2 kampe her i anden runde, så er det altså en super match tiebreak. Det eneste lille problem, det er, at jeg skal til noget fødselsdag op i Nordjylland. Og jeg havde ikke regnet med, at det tog så lang tid. Så lad os se, hvad der sker. Der er stadig lige en halv time til, jeg skal køre. Og lad os se, om det kan nå at blive afgjort inden da. Ikke at jeg håber det. Jeg håber, det bliver en lang kamp. Men ellers så giver lige kameraet videre til en, der lige kan dokumentere resten. Ja, det var også synd. Nu kan vi lige få en status her. En status er, der står 2-1. Til Red Club. Men jeg har bemærket, at Ruben og Skram, de er foran med break nede på banen af 2-1. Okay. Så hvis de vinder den, så hedder den 2-2. Ja. Og så har vi her. En kamp, vi også godt kan vinde. Vi er godt nok bagud, men... Ja, den er lige startet. Den lige startet. Lilleøre, han var selv efter første runde, hvor han spillede fuldstændig forlydende. Så får du Sofus split. Ja. Det er så vildt, det gør. Jeg fik den first hand. Det er så irrationelt at sætte sit højre ben forrest der. Ja. Den er nede i skødet, fordi... Altså, så begynder han at blive stresset på at lægge den lige ned, og hvis han lopper den, så går jeg ind over dig. Ja, fordi det er og hvis han spiller på dig, så tager han bolden med sammen.
fremragende gutter. Godt, lad os bare fucking på det lort over. Sådan det der. Lavdrup på Lavdrup. Det behøver sikkert være på den første. Vi kan godt lige stå på gang. Nå, det der sker her lige om lidt, det er, at Rossen lige der laver takeover, fordi jeg skal videre. Men det bliver forhåbentlig meget godt. Og det gjorde ondt, det der. Ja, den gjorde ondt. Det gjorde faktisk ondt. Så du skal bare filme lidt banen her, interviewe det folk, når den forhåbentlig så 3-3 lige om lidt. Jeg skal filme en fed match, Okay. Ej, den er også fed. Ja. Ja. Og så lige spørge spillerne ind til, hvordan det går og sådan noget. Ja, spørg ham der. Ja. Der står den, Thyssen. Så skal vi filme, når vi vinder, og så tage byen senere. Ej, må den komme med i byen, eller hvordan? Ja. Med på floor? Med på floor. Den her er også meget fed. Den er fed. The worst player in the Palatine. I will not comment on that. Så langt så godt. Hvordan ved jeg, om den er fed? Yes. Er du blevet den nye Sankt Gild? Sankt Gild? Kan du give en update? Ja. Jeg holder det her skæv. Lige nu er vi foran i 2 ud af 3 kampe. Så det ligner faktisk, at vi skal på en match-tie, hvor jeg tænker, så må vi jo nok spille mig. Så må vi jo nok have mig på banen igen, ikke? Så det bliver jo skønt nok. Der er ikke Ingen Pelle Aarhus uden Arne. Det tænker jeg ikke, nej. Ja. Break, keep serve, break. Perfekt. Er det fedt at filme hende, der lige har tabt 6-0 i tredje, eller hvad? Det kan det være. Er du videre? Lille, jeg synes, det er fedt. Se, hvordan jeres kamp ender. Vores kamp ender... det ved jeg ikke. 3-6. 3-6. Så vinder vi 6-4, og så taber vi. Så taber vi bare. Så taber vi bare. Lad os bare sige det sådan. 3 sæt nævner vi. Skal jeg bare skrive med? Jeg tror, jeg har den her. Den eneste, det er, at Alex og Mark, den er skrevet omvendt. På fredag, det bliver god lir. Ja, det bliver rigtig godt. Ja. Også til os, ikke? Vi tager først side på. Ja, det gør jeg. Hvem skal vi spille med? Karl. Ja. Vinder din kamp. Nummer 2. Vi kan også gå til begge kampe. Nej, Ej, vi tager bare nummer 2. Jeg synes, du spiller stort. Til at starte med. Ja, første sæt vinder vi. Anden og tredje sæt tager vi. Så er rimelig klart. Jeg skal lige stoppe med at grine, fordi den kan høre mig, den her jo. Filmer du stadigvæk? Ja, det gør jeg nu. Filmer du forfra, eller hvad? Nej, jeg regner med, at der er nogen, der klipper i det her. Det er ikke mig. Det skal der kraftedeme med der. Så kommer jeg til at se dum ud. Nå, hvad siger vi? Hvor skal jeg starte fra? Med det sidste, din anden kamp. Ja, men vi spiller rigtig godt i første sæt. Nej, der vinder vi fandme i tiebreak. Og så taber vi anden og tredje sæt. Jeg kan ikke huske, hvad den ender helt præcis. Noget med 0 eller 1. Ja, I spiller fucking stort i første sæt. Og vi spiller faktisk rigtig fint. I spiller virkelig, virkelig fint paddle. Godt. Er det ikke det, vi tager med? Stoffersen er banens bedste spiller i første sæt. Karl, jeg synes også, du følger godt med. Du laver forarbejde, han kigger. Ja, han spiller godt. Og så... Så tjusker vi lidt rundt i de anden og tredje sæt. Men det er fair nok. Fair nok. Vi må videre. Næste gang er jeg forhåbentlig sat af. Ligesom jeg er, så er vi 2 sat af. Nå, det var elite-vloggen. Jeg blev nødt til at tage mig selv ud af spillet og sætte Rossen på opgaven. Så lad mig lige høre, om hun kan få opgaven igen, eller om jeg bare skal holde mig til mig selv. Den er redigeret. Den bliver uploadet snart. Så husk at like og subscribe og det hele. Og kommenter gerne. Og så har vi jo en kamp i morgen. I dag kan det også godt være, jeg ved ikke lige, hvornår jeg uploader den. Men mod Skagen. Og lad os se, hvad der sker i den. Alt kan ske. Det kan være, at vi rammer fra den for, det gør, at vi ikke gør. Det går an på, hvem de er med, hvad vi gør, det hele. Drengene er derinde. De snakker elite. De skal til at træne, og jeg er her og redigerer video. Vi ses næste vlog. Hej.